Det er interaktionen mellem klimasystem, som er geofysisk, og biologi, som danner vores levevilkår her på jorden. Det estimeres, at ca. 80% af den biodiversitetsnedgang, som vi siger, det kommer faktisk på grund af landbrug. Hver gang der forsvinder en art, så er den væk for evigt. Vi har glemt det, hvor vi kom fra. Vi har glemt regnormene, vi har glemt mikrolivet, vi har glemt insekterne. Og det vi egentlig har glemt er naturgrundlaget. Så vi skal finde måder, hvorpå vi igen integrerer landbruget i naturen. Ud fra skoven har jeg nærmest lavet nogle små marker, nogle fingre med træer ind i landbrugslandet. Når der er et træ, så kommer der insekter, så kommer der fugle, så kommer der dyreliv, som vi ikke havde før. Regenerativt jordbrug, det handler rigtig meget om nogle helt grundlæggende ting, og det er at bygge jorden op, bygge mikrolivet op, skabe så meget diversitet som muligt. Vi heller ikke dybdepløje eller vende jorden. Og så er hele konceptet, at man ligesom prøver at holde jorden dækket til, så det kan være grøntgødning eller efterafgrøder eller undersåning af forskellige afgrøder. Og så noget af det allervigtigste, synes jeg, det er, at vi skal binde kulstof. Den helt simple måde at gøre det på, det er jo ved at binde kulstof i jorden og binde det i organiske materialer. Permakultur er overordnet set en designstrategi, hvor vi bruger lang tid og meget viden på at designe, hvordan træerne skal plantes, så vi udnytter fotosyntesen bedst muligt. Når vi går fra en pløjemark over til en skovhave som dyrkningssystem, så vil der ske en lagring af kulstof i jorden og i træernes ved. I permakultur, der dyrker vi jo flereårige planter primært, og det vil sige, at der bliver skabt enormt mange nicher for dyrene. Jo mere vi får bygget op af det her mikroliv nede under jorden, og jo mere mangfoldigt det bliver, jo mere velforsynet vil planten være med nøjagtigt de næringsstoffer, den har brug for i lige den situation, den er i sit liv. Om den er i gang med at lave en blomst, eller den er ved at fylde frøet op. Når du stopper med at bruge glyfosat, stopper med at bruge svampemidler, stopper med at bruge biogasskyld, og du begynder at bruge mere diversitet i dine efterafgrøder, jeg begynder på de her fladkompostering og tilføre ferment og bruge kompost til, ikke? Så vil du se, at det ændrer sig lynhurtigt, og jamen, jeg tog også hele pakken. Hvordan kan vi give mere til naturen, end vi tager? Det vi har behov for nu, det er lokalt producerende fødevarestationer, man vil have lokalt producerende gårde, men med en helt anden type af økonomi. Og i princippet passer andelstanken rigtig godt, fordi den er defineret ved, at der er nogle mennesker, der ser, at der er et problem, og så går de sammen om at løse det. Vi drømmer om, at det bliver det sejeste overhovedet, det er at være landmand. Og hvis man så kan gøre det på en måde, som vi lærer noget CO2, og vi giver plads til noget biodiversitet, altså så er man jo nutidens Superman.